Vi vil gerne lave en Ask Us video. Så det har vi har bedt jer stille nogle spørgsmål til os. Og det er så gjort. Altså vores followers. Men de vil åbenbart ikke kendes ved. Alle sammen er height. Der er ikke en eneste, der ikke er height. Nej. Så der er nogen, der har gjort det. Og det thumbs up for jer. Det er rigtig godt. Ja. Og vi tager altså bare for de nyeste spørgsmål og ned til de ældste, hvis man kan sige det sådan. Ja. Fordi, Okay, så har vi fået et. Beskriv Tanja K. Girls. Jeg tror så være Trumpet. Jeg kan ikke udtale dit navn. Men du er et... Eller skal jeg bare? Vi kan også bare gøre det lidt så. Ja, okay. Jeg synes i hvert fald, hun er en rigtig sød pige. Og rigtig smuk. Lækker, smuk pige. Og jeg vil rigtig godt tænke mig at finde en dag med hende, fordi... Eller... Okay, det er ikke sådan en lang beskrivelse, vel? Nej. Hun er bare rigtig sød og smuk. Rigtig smuk. Ja, Okay. det kan godt være en bedre igen. Hvad med Mathias M? Og det er Mathias Mitchell. Mitchell fra Hundested. Beskriv Hanna fra din klasse. Og jeg synes, hun er rigtig sød og sjov. Ja, det synes jeg også. Hun er rigtig god, eller hun er rigtig sød. Og rigtig sjov. Rigtig sjov. God humor. Ja. Hører det der. Lige nu. Jeg sidder og filmer. Okay. Misias yndlingsparfumer. Og der har jeg den her Dolce Gabbana Rose The One. Jeg har den her Dolce Gabbana The One. Og vi har meget ens smag. Og mange parfumer, der er ens. Ja. God info for jer. Og jeg nævnt 3 ting, jeg ikke kan lide ved jer selv. Jeg kan ikke lide mine tykke kinder. Og min højde. Det går meget hurtigt. Det kan vi snakke over hurtigt. Nå, og tykke lov. Jeg kan ikke lide min øjenbryn. Kan I se? Min øjenbryn, de er meget... Det. Og så kan jeg ikke lide mine tykke lår. De må godt være tyndere. Og så kan jeg ikke lide mine korte ben. De må også godt være længere. Og dig. Okay. Og så er det... Så 5 pæneste drenge. Og vi gider ikke lave rækkefølge. Det har vi aftalt. Ja. At vi ikke skal være tøj. Vi ser nogen, der bliver sure, nogen der bliver ked af det, nogen hater. Alt det der. Hater. Fuck you. Skal jeg starte? Ja. Okay. Min, det er i hvert fald Oliver, eller det er ikke rækkefølge. Oliver Engel og Mikkel Jøgegaard og Andreas Henriksen og en eller anden Kevin Arndt. Som jeg er venner med på Facebook, og han ser meget godt ud. Og så en Alexander Lind, jeg også får lov på Instagram. Eller på spring. Og min, det og der er også Frederik Lehmann og Mark Jensen. Man kan ikke, det er svært at nævne 5, ikke? Men nu siger jeg bare 5. Der er Mathias Mitchell, Mikkel Løkkegaard og Mark Jensen og Nikolaj Isaksen og Andreas Henriksen. Det er i hvert fald 5 flotte fyre. Men der er rigtig mange. Virkelig mange. Pas det er faktisk nogle pæne drenge. Ja. Og Hundested. Og København. Og Hundested. Og København, ja. Alle mulige steder i hele verden. Danmark, det er faktisk ikke. Ja. Jeg har lækker drenge. Okay, hvilken sexstilling er I mest til? Og vi begge to er jomfruer, skal lige siges. Ja, men hvad vi har set og sådan hører, er det nok missionær og doggy style. Ja. Og jeg er enig i det. Og har I haft fingrene op i kussen før? Godt spørgsmål. Næste. Hvor mange har I især været forelsket i, og hvem? Og jeg har ikke lyst til at nævne, hvem jeg havde været forelsket i, fordi at nu er man sådan kommet over drengen, ikke? Og så er det sådan dumt at blive med at nævne ham, hvis du forstår, hvad jeg mener. Så jeg vil bare fortælle, at jeg har været forelsket i Nikolaj Borgaard især i lang tid. Og det er der rigtig mange, der ved, fordi vi holdt det ikke hemmeligt, vel? Eller, jeg ved godt, det lyder plat, at jeg holdt det hemmeligt. Men, og de andre har ikke lyst til at nævne, fordi der er måske nogen, der ikke ved, at jeg er forelsket i dem, og så finder det. Men jeg kunne have forelsket i et træ, hvor det sådan kunne virkelig mærkes. Jeg har kun været forelsket i en. Og ham gider jeg ikke nævne, fordi at det kommer ikke rigtig nogen ved, synes jeg. Nej. Fordi at altså, det er ikke sådan, så alle ved, at jeg har været forelsket i ham. Ikke fordi det har været hemmeligt, men bare sådan lidt på standby. Ja. Okay. Og så har jeg fået et spørgsmål, det er lige kommet. Fortæl alt, og det er jo til mig, ikke? Ja. Fortæl alt det drama, der var med dig, Sofie Lefebvre, Rasmus Løkkegaard og Nikolaj Borgaard. Og
Jeg har det sådan, at hvis de vil høre det, så skal det komme til mig. Fordi at jeg har en forklaring. De følte, at jeg gjorde alt forkert, og jeg følte, at det var dem. Så derfor synes jeg ikke rigtigt, at vi skal træde med i det. Nu er jeg blevet venner alle sammen. Eller det håber jeg i hvert fald. Så skal vi bare lade det ligge. Ja, okay, så får jeg et spørgsmål. Barberer I jeres tissemis? Ja, det gør jeg. Jeg synes, det er klamt, når den er uren. Eller sådan, der er hår på. Også fordi man har menstruation hver 4. uge, ikke? Og det er lidt klart. Det er lidt klart. Der fik I lidt om vores privatliv, men I bedte selv om det. Men det er klart, at det der blod op i. Altså, jeg synes det. Men ja. Top 10 lækreste drenge, I follower. Nej, der follower den er her et spørgsmål til jeres video. Hvorfor er I så lækre? Søde. Dig elsker vi. Vi synes, du er rigtig sød. Kys til dig. Det er vi ikke hvorfor. Top 10 lækreste drenge, der follower dig. Ja, det overgår jeg ikke. Vi har nævnt nogen. Vi har nævnt nogle lækre drenge. Og de follower os. Ja. Så. Ja. Og så er der til Signe. Lever du stadig i håbet om at blive model? Det ved jeg ikke. Altså, jeg kunne godt tænke mig bare at prøve det for at se, kunne jeg virkelig godt bruges til noget, hvis man kan sige sådan. Også fordi jeg virkelig har højden, ikke? Så kunne jeg lige så godt udnytte det. Så er det noget at være glad over. Okay. Ja. Okay, så har jeg fået spørgsmålet. Nicoline, hvad drømmer du om at blive? Jamen, jeg drømmer om at komme ind i FBI, eller sådan politiet efterforsker. Det er rigtig godt at være. Og jeg skulle lige sige det med model. Min mor, hun havde været inde på nettet og søge efter, hvor jeg kunne sådan castes til at prøve det, ikke? Og der har hun fundet et sted, hvor jeg kan prøve det. Så det skal jeg måske snart, hvis jeg siger ja til det. Hun har jo spurgt mig. Jeg har ikke lige taget sammen til at svare. Okay, men det der med at drømme, der vil jeg gerne ind på FBI. Min rigtig store drøm. Og så blive efterforsker inden for det. Ja. Eller så komme i militæret bare lige et år, 2-3 år. Ej, det er så fedt. Har I nogensinde fået fingre? Nej. Nej, der er jeg ikke. Jeg har heller aldrig haft en kæreste. Nej, det er heller ikke. Så, ja. Synes I, det er plat? Okay. Synes I, det er plat, at folk bruger cykel hjemme i 8. klasse? Nej, det er overhovedet ikke. Thumbs down. Jeg synes, det er rigtig klogt af dig, hvis du bruger det overhovedet, men hvis det er klogt af dig, fordi jeg synes, det er grimt. Men det er jo godt at bruge det, fordi det redder dit liv. Ja. Jeg har mange, eller ikke mange venner, jeg har 2, eller ja, nogle stykker. Jeg kender nogle stykker, der bruger cykelhjem, og jeg har ikke noget imod det, altså det er deres valg. Ja, jeg gør det bare ikke selv. Det er klogt. Ja. Synes I det? Nej, det var den. Hvornår vil I gerne have jeres første gang? Det kan man jo ikke svare på. Nej, jeg skal ikke bare lade mig for at gøre. Når jeg føler mig tryg hos den, jeg er sammen med. Ja. Jeg skal op med kæresten, men det skal ikke bare være sådan et... Nej, det skal ikke være sådan et engangsknald med en til en fest. Okay. Fortæl det... det er til mig. Nå, det er til dig. Fortæl detaljeret om alt det med dig, Nikolaj Holm. Og jeg har lige spurgt Nikolaj Holm over chatten, om vi skulle dele det med alle de der followers, og vi har aftalt, at det skete en gang, så vi vil bare gerne have det til glimes, okay? Så, ja. Okay. Beskriv næste spørgsmål. Ja. Beskriv hinanden. Okay, så skal jeg beskrive dig. Grim, klar mig. Okay, skal jeg beskrive dig først? Ja. Kig på. Okay, vi tager lige udseendet først, ikke? Okay. Signe har rigtig smukke øjne. Jeg elsker faktisk bare alt ved hende. Hun er en rigtig, rigtig god veninde. Jeg elsker alt ved hende. Okay. Nej, jeg elsker meget af det ved hende. Og hun er en rigtig god veninde og en til at stole på. Og så laver bare de mærkeligste ting, når vi er sammen. Okay, veninde. Og jeg synes også bare, at Nicoline, hun er bare Nicoline. Hun er helt speciel. Og der var ingen som hende. Og derfor så synes jeg, det er dejligt at være sammen med hende. Så ja, jeg elsker Nicoline, hun er en bedste veninde. Jeg elsker også hende. Jeg elsker også dig. Og så har vi bare kendt hinanden i 14 år. Ja, vi har kendt hende i hele vores liv. Ja, så jeg kan bare sige alt til hende, og det er alt, så det er virkelig alt. Ja. Hvad skal I så ens på alle punkter. Hvad skal I i morgen? Første skoledag. Ja, jeg skal nok
sige hej til alle vennerne selvfølgelig. Fodbold? Og spille fodbold i frikvartererne. Nej, og så fodbold skal senere. Nå, ja, fodbold om aftenen til træning. Og så skal jeg måske bare være sammen med nogen efter skole. Ja, vi får tidligt fri. Så kan man hjem til en eller anden. Ja. Okay. Jeg tager til kirkegård. Hej smukke. Du er rigtig sød og smuk. Og så er du rigtig dejlig, når du er fuld. Ej, jeg synes bare, hun er skøn. Men jeg har desværre ikke snakket med hende ædru endnu. Nej. Nå, Alle gange. Jo, nej, det har jeg ikke engang. Fuck you. Ej, alle de gange jeg har mødt hende, så var jeg ligesom fuld, ikke? Men jeg synes, det er rigtig dejligt. Jeg elsker at skrive med hende, og jeg synes bare, hun er rigtig sød. Du er rigtig sød og smuk. Ja. Nå, men så er vi færdige. Vi er færdige. Bye. Tak fordi I så med. Skal vi lave en anden gang? Ja, hvis I skal lave en anden gang, så giv lige en kommentar om, hvordan I synes, det har været. Så kan det være, at vi kan overveje at lave en ny, ikke? Ja. Nå, hej. Hej.